God aften. Rigtig hjertelig velkommen til Danmarks bedste bluespublikum. Plejer det at være, og det er det også i aften. Jeg kan jo tydeligt huske tilbage til 1967, hvor jeg oplevede The Beefeaters første gang. Måske var det 66, så godt husker man jo trods alt heller ikke. Der spillede de på Jylland til Westhavn Pop, hvor at Defenders, Hitmakers, Sir Henry and His Bottlers og hvad ved jeg, de spillede sådan efterdønningerne af pigtråd og der starten på beat. Og så kom der pludselig nogle helt alternative mennesker, både af udseende, udstråling og musikalsk indhold, The Beefeaters, og spillede noget jazz, rock, blues dengang. Søren Sejrup hed han med de små runde briller, der stod ved sangmikrofonen, og i øvrigt tror jeg, spillede bas, og virkede helt mærkværdigt for sådan nogle unge poppublikummer, som vi var dengang. Et par år efter, så spillede det her Beefeaters sandelig i Vorp Fritidsklub, på det, der i dag hedder Vorp Fritidshjem. Og dengang, der var Søren Sejrup så skiftet ud med en anden ung mand, der hed Peter Thorup. Og Peter Thorup, han introducerede også os unge popper for noget, som vi aldrig har hørt før, nemlig en fløjte, som han spillede på, og musikken var magisk. Og det blev den ved med at være i 3-4 år efter. I 1971 blev bandet nedlagt. Den tilbageværende fra det oprindelige band, Morten, som kommer til at sidde der, blev enig med sig selv om, at det overlever jeg sgu ikke, hvis det er sådan, vi bliver ved med at leve det her liv. Så slut med Beefeaters, Nick Schweider, finish, finale. Han har efterfølgende tilbragt 35 år på sygehuset, men overlevet i modsætning til andre, ikke mindst fordi han var læge, og det var nok en god indgangsvinkel, når man alligevel skulle være på et sygehus. Men for et par år siden blev han inviteret af nogle unge mennesker, som hedder Friend and the Phantoms, til at spille keyboards på en af deres plader. Og der kom der noget gnist ud af det. Så Morten blev enig med sig selv om, at jeg prøver sgu det der Beefeaters en gang til. Og ringede til Freddy, og det er ham, der kommer til at stå her nu, og spurgte, om han ikke kendte nogen, der kunne tænke sig at være med til at genopleve Beefeaters gamle musik, og det kunne Freddy og nogle af de andre drenge. Så nu kommer de her og lader som om, at vi har skruet tiden 50 år tilbage eller mere. Det kan ikke lige regne ud. I hvert fald så er det det samme afsæt, den samme opstilling, den samme musik. Jeg kan se, at det ikke er helt det samme publikum, men det er måske, fordi jeg har skind i øjnene. Men I skal i hvert fald være velkommen til at opleve det, og lad os alle sammen nyde The Beefeaters. Giv dem en hånd med på vejen. God fornøjelse! Thank you.
Little Jonah lived inside the whale, for he made his home in that fish's abdomen. Little David lived inside the whale. Come on, maestro. Tusind tak skal I have, og stor fornøjelse at komme til Randers og spille for jer. I want you.
it a little bit, yeah. Oh, yeah. I want you. I want you. I want you. Come on, Morten. Tak skal I have. Og jeg synes, vi lige skal møde, hvem der er på scenen i aften. På bas har vi Toben Guldager. Giv ham lige en hånd. Rune René Hansen på trommer. Mit navn er Frederik Schnoor. Og maestro og original founding member Morten Kjærumgaard Reumert på keys og harmoni. Giv ham en stor hånd. Vi skal have et nummer fra den tidlige Beefeaters tid. Et nummer fra deres første LP. Og den hedder Hey Little Girl.
Yeah. Vi sad lige og snakkede backstage om, om Beefeaters egentlig har spillet i Randers før. Morten mener det ikke, men altså, man kan aldrig regne med de typer der for den tid. Nej, der gik alt for meget røg ind. Det blev simpelthen brændt af. Fuldstændig brændt af, ikke? Ja. Sådan er det, Morten. Men altså, det kan godt være, at Morten er brændt af, men jeg synes da egentlig, at hænderne fungerer meget godt. Hvad siger I? Er det ikke bare okay? Ja, ja, ja. Tak skal jeg have. Vi tager en lille soul-inficeret ting, inden vi skal videre i kataloget. Den her, den hedder Shaking Finger Pop. Så var lige et klassisk Chicago Blues nummer her, også fra det gamle repertoire. Yeah.
had it creeping, my babe. True little baby, my babe. Klart, når vi sådan skal reboote et band, så skal der også en gang imellem gøres lidt nyt. Så nu vil vi spille et nummer for jer, som Beefeaters så vidt vi ikke har spillet før. Men det er en gammel blues-klassiker, blandt andet sunget af Freddie King. Der kommer her. To all mankind, understanding and peace of mind. Well, if it's not asking too much, please send me someone to love. Show the world how to get along. Peace will enter when hate is gone. Well, if it's not asking too much, please send me someone to love. Hate will put the world in
I said it, the answer is always the same.